Det ikke siger jeg, vi er ude og har været ude og gå en tur og kommer tilbage nu. Og det ikke siger har det noget, hun er faktisk lidt køresyg. Og det skal vi jo have. Jeg ved ikke, om vi kan vende hende af med at være køresyg, men vi kan i hvert fald lære hende, at sådan en som den her, to sekunder, se, at sådan en som den her rampe, det er mors og fars faktisk. Dixie træner vi jo 14 dage, men det er mors og fars rampe, vi har lånt her. Og vi kan godt se, at den passer ikke helt til vores bil. Vores bil er kæmpe høj. Men det er simpelthen, hvis jeg tager den og sætter den helt op på den øverste, så er det simpelthen for, højt. Det er simpelthen at gå for langt i træningen, kan man sige. Altså gå for langt frem. Det ender det med, at hun godt kan. Selvfølgelig gør det det på et eller andet givet tidspunkt. Men hun associerer jo det her med at køre bil med, at hun bliver køresyg. Og det må ikke være særlig fedt. Jeg er det ikke selv, og jeg har talt med mennesker om, hvordan fanden de egentlig har det inde i kroppen. Og de siger, at det er jo et helvede altså, at blive køresyg. Og det er der også bare nogle hunde, der gør. Så hun associerer altså bil med, at så skal hun ud og køre. Så derfor ender det jo ikke med, at jeg tager hende op, og vi kører. Nej, det ender med, at vi skal lave det her til en god leg. Altså, det er rigtig godt at komme op i bilen, bare lægge der, bare være der. Der er sådan et godt tæppe herinde bagved, som vi altid bruger. Og det skal vi arbejde med lige så stille og roligt. Senere, ikke i den her video, men senere, så gør jeg det, at jeg tager rampen væk, lukker døren, sætter mig ind, starter bilen og kører ingen steder. Jeg kører simpelthen ingen steder med hende. Det er bare sådan, så hun også får lyden på. Nå, okay, det er også meget fedt. Så det er også det, vi gør. Men det vil være for langt at lave den her video. Men det er bare for at fortælle jer, hvad jeg gør efterfølgende. Nu skal jeg bare se. Jeg tager selvfølgelig en godbid. Fordi det vil hun gerne have. Og så siger jeg til hende. Kom, skat. Kom. Og som vi så, så gik hun jo bare ind. Og hun går ind og lægger sig. Sådan der. Fordi vi har trænet, at man skal lægge sig, når man egentlig kommer ind i bilen. Ikke? Og I kan se, hvor lav den egentlig er, hvis I går ned og kigger i højden, hvis kameraet kommer helt ned, så man ser, hvor højt og hvor lavt det er. Ikke? Det er jo lidt lavere end en normal van, eller hvad kan man sige. Så er den jo lidt lavere. Den ville have været så høj eller sådan noget, cirka. Men vores er altså herop til. Men det er simpelthen for ikke at gå for langt frem i træningen. Og det, jeg egentlig gør, det kan jeg godt lige vise jer, fordi hun gik jo bare op stille og roligt, men jeg støtter hende. Det vil sige, det skal lige siges, hun er altså god til agility, hun er god til at gå på træstammer, hun er god til alle de her ting, og det udnytter vi jo selvfølgelig. Og siger, åh, det kan du godt, så kan du også det her, skat. Men det er bare fordi, hun associerer det med, at hun skal ud og køre. Og det skal hun så ikke nu, fordi jeg giver hende lige en godbid for det, hun har gjort. Fordi, hey, det er fedt at være derinde. Ja, så skat. Og det, jeg så skal, det er, at nu står kameraet lige præcis der, hvor jeg skal bruge, så hvis kameraet bare går baglæns, så læner jeg mig opad her, så skal jeg vise, at det handler også om at få hende stille og roligt ud igen. Det er altså ikke noget, der skal overstås. Oh, jeg skynder mig bare at springe ud, fordi vi skal have hende til at sige, at det er okay, og vi kan godt gøre det med ro på. Vi arbejder jo altid med ro på. Så jeg tager snoren lige stille og roligt. Kom, skat. Så venter vi lige. Ja, kom. Sådan der. Lige så stille og roligt ned, og så er det det. Men hvis I kigger på og går herover og kigger direkte på os, så ser I, at døren er her jo til at læne, så der kan hun ikke falde ned, det ved hun godt. Og så læner jeg mig jo op af den her, ja nu søger du den selv, skal jeg have det, ikke? Så læner jeg mig op af den her, bang, sådan så, at jeg egentlig er et slags gelænder. Her skal jeg. Sådan der. Så jeg er sådan et slags gelænder for hunden, så den egentlig føler, at åh, jeg vælter ikke, jeg falder ikke, der sker ikke noget. Og lige nu skal hun egentlig bare være der, og det er det, der I kan godt se lidt i hendes øjne, at hun er sådan, hvad så, skat? Hun er sådan, hvad sker der med det her? Kører vi nu nogen steder? Nej. Og det er en ny oplevelse for hende, det er, at vi kører ikke nogen steder. Jeg giver hende egentlig bare et par godbider for at være derinde. Ja, værsgo, skat. Og hvis I kigger sådan rigtig, kommer tæt på hende og kigger på hendes øjne, så er der sådan lidt den plet, hun har i øjet. Kan I godt se i det højre øje. Ikke? Det er altså bare fuldstændig det samme som sådan en plet, hun har på kroppen. Det er ikke fordi hendes øjne fejler noget. Det var bare lige sådan til info. Ikke? Så sådan gør vi. Lige så stille og roligt. Og så kører vi det op. Og så skal det selvfølgelig blive langsommere og langsommere. Det handler ikke om at gøre ting hurtigt. Det handler om at gøre ting rigtigt med ro på og slappe af omkring. Så nu tager han ud igen. Så går vi videre på den tur, vi var på, og sådan kan I så også træne jeres hunde i det her. Det er jo rigtig godt for deres hofter og det her, at det er, at de får gået stille og roligt. Ikke? Vi går en tur igen, skat. Kom.
Ja. Ja. Sådan der. Så god træning til jer andre derude. Dixie, god plads.